Der handler jeg store køb, og der handler alt det, jeg kan nå og få. Og det er billigt. Ja, går efter tilbuden og ser, hvordan priserne de er, følger med i det. For at købe billigt, det gør vi jo alle sammen, ikke? Så jeg er glad for stor køb. Jeg synes, det er en dejlig forretning, helt sikkert. Jeg synes meget godt om storkøb. Kvaliteten er også god, især på jeres kødvarer. Kunderne i Sæby Storkøb skal i dagene op til de kommende 3 weekender træffe større valg end det mellem kartofler og kinakål. Sæbys håbefulde kommunalpolitikere er nemlig på bedste amerikanske vis gået på stemmejagt. Der hvor vælgerne er, og det er jo for eksempel i et supermarked. Ruder Andreasen, er det rigtigt, at du har tilbud på valgflæsk i den her uge? Ja, det må jeg indrømme, det har vi i hvert fald. Hvor har du fået den idé fra, at politikerne skal herind i din butik og føre valgkamp? Jamen, der skete jo det, at et par kandidater her til byrådsvalget den 21. november kom til mig og spurgte, om vi havde nogle gode idéer for at kæbe stemmer. Og det betyder så, at jeg ligesom tænkte mig om, hvad du selv gør i den givne situation. Og jeg vil da sige, hvis det var mig, så ville jeg gå ud til vælgerne, et sted, hvor der kom mange mennesker, og præsentere mig og fortælle, hvad jeg vil. Så kunne vi have fået de allerfleste af vores unge i arbejde. Ja. Måske. Ja, det er faktisk. Har vi det sikkert? Ja. Har du fundet ud af, hvem du skal stemme på nu? Ikke helt nøjagtigt, for de er så gode alle sammen, så det er nemt lige at finde ud af, hvem det skal være. Og det var Henny Husum, der havde kigget på valgkampagnen i Sæby Kommune. Eller Sæby Storkøb var det selvfølgelig. Sæby Storkøb har vist nok som det første supermarked i Nordjylland indført rationering på de varer, der er mest eftertragtet under storkonflikten. Det er ikke fordi, han mangler varer på hylderne, købmand Frode Andresen har indført rationering. De fleste varer har han skam nok af. Men i hans butik, som i så mange andre, kniber det med at skaffe rugbrød, mælk, gær og smør. Og det er da også netop de varer, Frode Andresen har rationeret. Tirsdag havde han ikke mælk nok, derfor kunne kunderne kun købe 2 liter. I dag var der ingen begrænsninger på den.
Rugbrød var der også begrænsninger på tirsdag. Først i dag over middag fik han friske forsyninger af det, men ikke uanede mængder. Så rugbrødet var også rationeret i dag. Maks 1 rugbrød per kunde var beskeden i dag. Smør var ikke rationeret i går, men i dag kunne der kun købes 1 pakke per kunde. Sæby-købmanden har indført rationering for, at også de folk, som er på arbejde, kan få del i de eftertragtede varer. Og lad os så til sidst vise billeder af en vare, som tusindvis af danskere har jagtet forgæves de seneste dage. Det er selvfølgelig gær. Jeg skal have et pakke. Ja, værsgo. Så jeg kun få en, ikke? De fleste kunder synes, det er i orden med rationeringen. Trafikkaos i Sæby i dag. Flere hundrede bilister holdt i kø for at købe moms- og afgiftsfri benzin. Prisen var 2 kroner og 63 øre per liter, men kun en time, så der var hård kamp om de billige dråber. Allerede kl. 11, 4 timer inden benzinen kom på tilbud, var de første bilister klar i køen i Sæby. Ivan Brødbæk havde taget turen fra ASO, og hans bil var fyldt med reservetanke. Jeg har lige taget sådan 60 liter med, så jeg regner med, at jeg kan få det fyldt op. Men jeg har også været siden 11:15. Så har jeg taget lidt kaffe med og sådan. På en almindelig tank benzin kunne man snilt spare mellem 200 og 300 kroner, hvis man valgte at tilbringe søndagen i kø. For Kim Christensen kunne 3 timer i kø sagtens betale sig. Han skulle nemlig have benzin på sin båd, i alt 310 liter, og en besparelse på næsten 2.000 kroner. Så det bliver til let. Så det er da sådan en besparelse i Nordjylland, kan jeg forstå? Ja, det er nemlig det. Det er jo noget, der hedder godt nok, jo. Sådan set. I må kraftedeme fotografere. Jeg har hørt noget om politiet, De holder herovre og tjekker alle bilerne. Ja, det sidste. Hvordan er det at stå og kigge på, at det lever i, og så ja, det er billigt? Du kan se, det er 83. 83
liter for 230 kroner. Ikke siden 1977 har benzin kunne købes til 2 kroner og 63 øre, og med udsigt til en stor besparelse på hver liter, var det med at have så lidt i tanken som muligt. Benzinudsalg i Sæby i dag. Det skabte lange køer, da den lokale Uno X solgte de normalt så dyre dråber for 2 kroner og 69 øre literen. Prisen er den rene pris for varen, renset for moms og afgifter. Benzinselskabet protesterer dermed mod de høje danske afgifter. Udsalget varede en time i eftermiddag, så det fortsætter de næste par søndage i andre byer. Så kom det så vidt. 25 år. Det er knap til at forstå. Men kigger vi tilbage, er det et faktum. 25 gode år for fuld sej. Det er første gang, jeg skal trække en bil. Jeg har før været ude og skulle trække en cykel ud, men jeg må sige, at en bil det er lidt mere. Så når nu vi går i gang, så skal jeg love alle, at jeg lukker øjnene, når jeg trækker bongen. Og så beder jeg til, at kaptajnen han vil kontrollere, at den bong jeg får op, overholder alle de bestemmelser, der skal være. Så vi vil gå i gang med det samme. Vi vil ikke risikere bagefter at blive kritiseret for, at vi har trukket personale ud. Og den er fra Sæby Storkøb, det kan jeg se. Og den er også købt den 31. marts 2001 kl. 9.07. Der er ikke mange af jer, der var så tidligt op, var det det? Og det er Vibeke, der har ekspederet kunden, står der på den anden side, og der er købt temmelig meget. Jeg synes, der står 25 år, Per Jørgensen, Otto Bandersvej, nummer 4, 9300 Sæby, og så er der et telefonnummer på. Altså Per Jørgensen, Otto Bandersvej, er han til stede? Tidligere Faldstation er der planer om at bygge et 5.000 kvadratmeter stort center, så borgmesteren er tilfreds. Vi er ikke pessimister, og det har vi heller aldrig været. Jeg synes, vi alle sammen skal ønske et held og lykke til Susanne og Rude med centret og til alle lejrene. Held og lykke til dem. Giv dem din hånd. Saksen. Og hvad det her er til klipperude, så erklærer vi centret for åbent ved at have klippet det her over. Det er åbent. Og så er barnet åbent derovre. I skal bare værsgo om til. I går ikke hjem, før der er tømt derovre. Skal det ikke være en aftale? Så se og kom over og kig derovre. Og pølsebaren, den bliver også åbnet inden for få minutter. Tak alle sammen. Tak fordi I kom. Det er dejligt at se jer. Tak. Ja, tak for det. Alle enigheter, altså melodien fra vår nye CD og POM. Ja, og
så er vi i en ny situation. Den dame, der først kommer op på scenen og giver Eivind Buholt en knuse, så er der igen en blomst. Hvem kommer først? Og det gælder fra nu af. Vi skal op på scenen. Der er ikke særlig stor kø. Det var en skuffelse, Eivind. Ja, så er der kamp. En med ham. Sådan. Og hvem vandt? Sådan. Det bliver revisoren for jer. Og så det særligt fæld 788. Ja! Ryk ham i skæg, så får du en købmandspose. Ja, så er det tage fat på købmanden. Det skal være under skæget. Der er en købmandspose til damen. Skal vi ikke give damen en klapsalve? Det er lang tid siden, at kvinder de løber sådan efter købmanden. Nå, okay. Skal vi lynhurtigt udtrække nogle gevinster? Det tror jeg, vi gør. Det skal ikke være igen. Og så vi skal have en mere. Ja. Nummer 84. Det er 25.000 kroner. Værsgo, Ansja. Så vil jeg sige, at vi har, selvom vi er Danmarks mindste kreditforening, så er vi som ikke kære her. Fordi vi kan nok spille op med de store, der skal være. En kuvert, som jeg vil bede ham om at åbne, så vi kan få afsløret, hvor meget det drejer sig om, at vi vil bidrage med. Jeg siger foreløbig tak for kuverten. Det er jo spændende at åbne sådan en. Hvem er der tør holde mikrofonen imens? Nogen der tør? Det er et meget, meget chokerende beløb. Det er, hvis jeg læser rigtigt, det gør jeg ikke? Jo, Bjørn Leif, der står 75.000. Kommer som alle til skade. Hjemme navigerer, hjemme fra jagt. Og solen hjemme fra havet. Så mig ud, så vi godt som en nat. Men gør nu som Lotte og Tulle. Meld jer ind som aktive i Skjold og få mere ud af livet. De to her har planer om at bringe Sæby helt til tops.
lære at tulle, vi der boldegulde, vi er nemlig fodboldspillere her i byen. Vi er gamle knakke, men vi kan sgu sparke, og vi kan lidt spække det forsinkede lyn. Giv mig en ja, ja,